Hej, velkommen til den her video. H.C. Ørsted, den første til at opdage sammenhængen mellem elektricitet og magnetisme. Han har 2 børn. Hans kone hed Birgitte Ballum. H.C. Ørsted var den, der opfandt ordene ilt, brint, faldskærm og billedkunst. H.C. Ørsted var den, der fandt Ørsted blev 73 år gammel. H.C. Ørsted voksede op i Rødkøbing. H.C. Ørsted lod elektricitet strøm løbe gennem en platintråd hen over et kompas. Så er det dig, Milan? H.C. Ørsted var en kær ven med H.C. Andersen. H.C. Ørsted blev født i 1777. H.C. Ørsted flyttede til København, da han var 20 år gammel. Han begyndte at læse på Københavns Universitet, hvor han studerede farmakologi. H.C. Ørsted var meget nysgerrig og eksperimenterende med mange forsøg inden for kemiens og fysikkens verden. Ja, det var det for i dag. Hej hej.